logbog, der noterer jeg simpelthen alt, hvad jeg sådan er igennem. Det kan være små skitser, men også skriver op, hvad det er for nogle sammensætninger, jeg har lavet. Hvor mange meter rør jeg har ekstruderet osv. Ja, et slag på tasken, det er måske en 100-140 meter eller sådan, så til de 5 projekter her. Og, vi kender det fra søjler. Rør er jo sådan meget, måske det mest effektive til at bære store, tunge ting. Så man kan sige, det er konstruktionen, der kommer an på, og der tror jeg, at der er uendelige muligheder i virkeligheden. Altså jeg blander selv mit ler, og det gør jeg af genbrugsler, som jeg gemmer fra vores produktion. Tilsætter jeg det 35-40% chamotte, og det er knust, brændt ler, som man kan købe i forskellige størrelser. Så ruller jeg sådan en lille lerpølse og lægger den rundt for at være sikker på, at den dels holder, men også fordi jeg synes, at den måde rørene møder hinanden bliver sådan meget fint afstemt efter det, jeg gerne vil. Ja, så skal de stå og tørre langsomt et døgns tid. Man lægger noget plastik over dem, så fugten fordeler sig i leddene. Min inspiration kommer fra en studietur til Provence, hvor jeg var i januar 2009, og hvor jeg sådan, blev bare inspireret af vinstokkene, som stod der sådan meget grafiske på markerne. Jeg bruger skitsen som forlæg til mine objekter, og det vil sige, at lige når jeg har sluppet skitsen, så er det objektet, det handler om, og der arbejder jeg sådan intuitivt, hvor man siger, at jeg er frit stillet med hensyn til opbygningen, fordi det handler meget om at komponere tingene. Som keramiker prøver jeg jo på at styre så meget, vi overhovedet kan komme til, men jeg tror også, at det er vigtigt at slippe kontrollen i virkeligheden, fordi man kunne komme ind om nogle glasurer, nogle strukturer, som man ville kassere, hvis man havde et helt fast billede af, hvad det var, man ville. Så nogle gange skal man holde af de ting, som kommer ud. I hvert fald for mig, så er det ikke det æstetisk smukke i første omgang, jeg ser på. Men jeg tror også på, at jo mere hvis man giver tingene en chance, så får de deres egen, deres egen skønhed.